Hej, mit navn er Maja Lev, så er jeg tilbage igen. Klar til at tolke, vejlede, coache og give sessioner. Og i den forbindelse, der har jeg fået lavet et nyt website, som jeg er utrolig stolt af. Jeg vil lige skynde mig at takke Thomas fra Video Branding. Tusind tak, det er super flot det her website. Jeg er så stolt og glad af det, for det hedder det. Jeg blev uddannet nomolog helt tilbage i 2004. Og det vil sige, at jeg har den her gamle nomologiske uddannelse og en masse gammel viden og erfaring derfra. Og så har jeg også den helt nye uddannelse og ny viden og erfaring derfra. Derfor så er mine kompetencer inden for mit fag utrolig stort, og jeg elsker mine klienter, jeg elsker at gøre en forskel for dem, for mine klienter at løfte dem i deres vibration og ligesom komme ind til kernen af deres inderste essens. Og jeg har fået lyst og er i gavehumør, som jeg jo tit og ofte er. Så de første 5, der melder deres navn nedenunder den her film nede i kommentarfeltet, de får en gratis session af mig til en værdi af 350 kroner. Og måden det rent praktisk kommer til at foregå på, det er ved, at I skal have jeres computer klar. I skal sidde klar med mail, fordi til den mail, der bliver der sendt jeres nuværende energier, jeres nuværende navne, hvad for nogle energier, der er i jeres navne, og hvad for nogle energier, der er i jeres fødselsenergier. Så går vi sammen igennem, mens du kigger på det, jeg har sendt, og mens du har mig i røret, og vi snakker sammen, så går vi igennem, slavisk igennem dit, dut og dat, og hvad du kommer fra. Og lad mig lige holde et lille papir op her, så I kan se det, I får tilsendt, og så I også kan se, hvad der er ellers, og hvordan det rent faktisk er, når man får sådan en coaching, en session. Om det så er igennem telefonen, eller om man sidder over for mig. Det er lidt forskelligt, men det tager udgangspunkt i det samme stykke papir, kan man sige. Og det papir, eller den pdf, der bliver sendt, den ser sådan her ud. Og det er lige mig selv. Den ser sådan her ud. Den handler om de medfødte energier, de medfødte fødselsenergier, også kaldet det højere selv. Her der kan man se, mit højere selv, det er, jeg kommer til verden som 6'er-pige. I nomologien kan vi være fra nummer 1 til nummer 9, jeg er altså en 6'er. Og jeg er født i en 2'er måned, hvor den anden den er der. Og så er jeg født i 1976, som giver 23, og som igen giver 5. I nomologien der er det altid tværsummen, man finder, og man plusser alt sammen. Det vil sige 1 plus 9 plus 7 plus 6, det er 1976, det giver igen 23, som så igen giver 5. Det vil sige, det er tværsummen. Så den her linje herover, som vi også gennemgår, når det er dig, der sidder i enten røret eller overfor mig, den linje, vi gennemgår herover, den hedder den indre følelsesliv energi. Altså, hvordan dit indre følelsesliv er, hvordan din nærmeste behandler dig, hvordan du behandler din nærmeste, hvordan du har det allerinderst inde, og hvordan du navigerer i dit indre følelsesliv. Og så er der dit ydre følelsesliv her, hvordan andre mennesker opfatter dig, og hvordan du er inde i dem, og hvad de ydre omstændigheder byder dig igennem livet. Den her linje heroppe, det er den, der kaldes navigatoren imellem indre og ydre følelsesliv. Det er meget vigtigt, at man er balanceret, så man netop har den her jordforbindelse, grounding og ro, som man kan få via at blive balanceret her. Og jeg bliver ved med at nævne det her ord balanceret, fordi det er faktisk det hele handler om. Det vender jeg tilbage til. Men det her, det er altså mit medfødte højre selv, de energier, jeg er født ind i, og dem man ikke kan lave om på. Man kan jo ikke lave om på, at man kommer til verden i en dag, i en måned og i et årstal. Det kan vi jo ikke lave om på, men vi kan navigere i det, og vi kan lære os selv at kende. Og igen, der er karakteristika til de her energier. Jeg er født som 24/6, det vil sige, jeg har valgt at assimilere mig på denne jordklode som 6'er-pige, og hvad der hører til på godt og ondt, og gå igennem livet som 6'er-pige. Min inderste kerneessens, min inderste essens, min inderste energi er lille og stort skæbnetal, det sidder herinde. Og det er en sammenlægning af de her 3 faktorer, jeg er født ind i. Der får man det, der hedder 13,4 og 31,4. Det er jeg altså født ind i. Jeg vil også sige, på rent nomologisk sprog, så er det, man kalder
et ekstra ramt skæbnebarn. Det vil sige, at mit liv det har været rimelig råt. Men det skal jeg nok spare jer for, de her detaljer. Så det her, det er så mit højre selv. Mit højre selv og dit højre selv, det skal helst passe til det, der hedder det menneskelige selv. Og det menneskelige selv, det sidder her nedenunder og er det, man kalder numeroskopet. Altså, det menneskelige selv er lige med numeroskopet. Og jeg forklarer så godt og hurtigt, jeg nu kan, så den her film heller ikke tager en evighed. Det her, det bliver kaldt navnelinjen. Inden på navnelinjen, der bliver lagt fornavn, mellemnavn, efternavn. Her er der ikke nogen mellemnavn, for det er mit barndomshoroskop, det her. Det er heldigvis ikke det, jeg har længere. Men dengang jeg var barn, der gav mine forældre mig mit menneskelige selv. Det får vi alle sammen i det, vi får tildelt vores navne. Det er en del af vores skæbne, det her det er en del af vores personlighedsstruktur. Og det hernede, det er, hvordan vi faktisk udlever det, vi er født ind i her. Om det passer til det herop, om det balancerer sammen med det herop. Fordi hvis man ikke har et menneskeligt selv, som gør noget godt for de energier, man er født ind i, det her højre selv, jamen så er det, at man udlever det her højre selv, hvor man lever de her energier i ubalanceret tilstand. Og der er balancerede energier, og der er ubalancerede energier. Det vil sige, at der er en historie både i balanceret og ubalanceret. Og det er også derfor, jeg vælger, når jeg har en klient, at både fortælle dem, hvad det vil sige at være balanceret, men også at være ubalanceret. Det er meget vigtigt. Men for lige at vende tilbage til det her. Det her det er navnelinjen, og resultatet af navnelinjen, det er altid det tal, der er hernede, bundtallet, udkommet af navnelinjen, også kaldet livstemaet i vores liv. Altså hvad vores liv har fokus imod. Hvordan det ender, hvad får vi ud af de her energier, vi har herude. Hvad er det ligesom det hele ender med? Det heroppe, det er det, der kaldes hjertecenter. Det skal ikke forveksles med hjertechakret. Det er der rigtig mange, der gør. Der er rigtig mange, der tror, det er det samme som hjertechakret. Det er det ikke. Det er ikke det samme. Hjertecenter, det er ligesom vores brand, den vi er dybest set, vores indre værdier, hvad står vi for, hvordan husker andre mennesker os, og så videre. Og hvor godt hænger det i virkeligheden sammen med den her ydre energi, der sidder heroppe. Og så har vi også i rent fysisk tilstand for navlene op og fra navlen og ned. Det er også rent fysisk, det er ikke kun psykisk. Og husk nu, alt er psykosomatisk, det vil sige, at psyke bliver til fysisk smerte, og sådan er det. Godt, det der er fra navlen og ned, det hedder solarplexus-centret, altså følelseslivet, sexlivet. Også hvordan vi bliver behandlet indad til vores indre bevidsthed, vores bevidsthed. Og der kan man sige, at jamen, passer de her energier så sammen med den indre energi, der sidder heroppe. Og hvordan navigerer vi så i ydre og indre følelsesliv? Hvor stærk er vores intuition, da den her linje også faktisk har med en intuition, en mavefornemmelse, hvor bevidste vi er, kan man sige. Det her lille fine tal, og der er også andre tal, jeg ikke når at fortælle her, fordi så var det en krig, det kan vi gøre, når det er igennem. Det her lille tal, det kaldes søjletallet, og det er altså en sammentælling af hele nomoskopet ned. Og det her lille søjletallet, det er faktisk rødderne til hele nomoskopet. Det er den energi, som nomoskopet rent faktisk gror på. Og det er også fundamentet, du står på. Det er fundamentet, det er ligesom der, dine fødder er placeret. Så hvis vi har et ubalanceret tal her, så er det, at livet også er meget, meget svært, eller kan være rigtig, rigtig svært. Så igen, det hele handler om, det er, at man skal balanceres her i sine navne, og alting er plusset sammen. Det vil sige, tager du bare et lille bogstav ud, så bliver det nogle helt nye tal, fordi så lægger man alle de her tal sammen til det her op. Så man kan sige, det der er linket, det højre selvs link til det menneskelige selv, det er selve grundvibrationen, du kommer til verden på. Det vil sige, at jeg er født den 24. Det er linket til mit menneskelige selv. Og heldigvis hedder jeg ikke det her mere. Fordi dengang jeg var barn med de her energier, der er det jo klart, at jeg havde kolik. Det er det i hvert fald på mit sprog. Der er det meget, meget logisk. Jamen, de her store, hårde Mars-energier, det giver blokeringer, det giver, man er fastlåst, det giver vredesudbrud, det giver kolik ved de helt små, det giver
rigtig forskellige mærkelige ting. Og nu har jeg altså været nomolog i rigtig, rigtig mange år og set andre lignende tilstande, der fortæller nogenlunde det samme som det, jeg kommer fra. Og jeg ved godt, at vi alle sammen har vores frie valg, og vi kan gå nok så meget til klavianter og terapeuter og det ene med det andet. Men hvis vores menneskelige selv ikke støtter vores højre selv op, vores fødsels grundvibrationer, hvis vi ikke bliver støttet op ordentligt der, så er det vores frie valg bliver et usundt valg. Og ja, jeg tror faktisk bare, at jeg stopper her, og så vil jeg ønske dig en rigtig, rigtig god dag, hedder det. Hej så længe. Kærlighed.